I dette leg skal I begynde med at stille alle deltagerne op i en cirkel. Alle deltagerne skal herefter vende sig til den ene side, så de kigger på ryggen af hinanden og ser på den, der står foran dem. Legen starter med, at deltagerne går rundt i ring og siger ramsen Helix, Felix, Helix, Felix, Helix. Det begynder at gå hurtigere og hurtigere, og på et tidspunkt er der en legeleder, der siger nu. Når der bliver sagt nu, gælder det om, at man skal løbe tre gange rundt om den, der står foran. Samtidig gælder det så om, at den foran skal nå at løbe tre gange rundt om den næste, og den samme med den næste osv. Det kan derfor blive meget forvirrende. Legen er enormt kort, så leg den gerne igen og igen. Men husk at passe på hinanden, når I leger den her leg. Prøv eventuelt at lege legen, hvor man skal løbe tre gange rundt om den, der står foran, og bagefter skal løbe tre gange rundt om den, der stod bagved. Find den måde, legen virker allerbedst på for jer.